Altså, jeg vil sige, at vores lyd, og også min lyd, personligt har faktisk taget mange forskellige drejninger i løbet af tiden. Altså, jeg startede med at rappe selv for, ja, det er måske 3 år siden faktisk kun. Og jeg startede meget med at bare sådan skrive nogle tekster over nogle boom-bap beats, jeg havde fundet på YouTube, fordi det var sådan lidt det eneste, jeg kendte, og på det tidspunkt var der ikke rigtig de der trap beats endnu, så det var meget sådan bare prøve at lære de der sådan helt normale rim, sådan så at du kan bygge dem op og eventuelt kan freestyle dem og sådan, og at det lyder ret clean og sådan noget. Men så dengang boede jeg faktisk stadig i USA, i Wisconsin, Milwaukee. Shout out Wisconsin, hurtigt. og sådan der, så der var jeg også meget sådan, der blev også meget, influenced af den der amerikanske hiphop kultur og sådan noget, og alle elsker jo hiphop derovre. Så jeg var meget sådan original hiphop, sådan boom bap stil. Så flyttede jeg til Danmark for at starte på CBS i 2013. Og så begyndte jeg at være sammen med nogle forskellige folk. En producer begyndte jeg at ses ret meget sammen. Vi var meget sammen, og han lavede nogle beats. Og jeg rappede også lidt, men sådan, kunne aldrig rigtig fatte det der rap. Sådan, jeg synes altid, det var spændende, men jeg kunne aldrig rigtig finde ud af at sådan skrive en sang, for eksempel. Men så med tiden, så faktisk, synes jeg faktisk, at det begyndte at sådan blive bedre på en eller anden måde. Og jeg begyndte at snakke med nogle flere folk, og begyndte at skrive nogle flere tekster. Og så med tiden kommer det jo bare. Sådan, lige meget hvad du vil lave, der skal bare tid til, så skal du nok blive god til det. Og jeg startede virkelig fra bunden af med min lyd. Altså, min familie er overhovedet ikke musikalsk. Jeg har aldrig spillet et instrument. Jeg startede for 3 år siden med at have ingen musikviden-agtig. Men så kommer rytme, og så kommer tekster og alt det der. Det kommer med tiden. Så for mig har det været meget sådan baseret på, hvad jeg synes er spændende med mit musikalske billede. Sådan, det var fedt at lave noget boom bap, men så begynder man at høre de der trap beats, og så begynder man jo også at lidt rap sammen med ens yndlingsrapper, og sådan synes det er også lidt fedt, når de laver sådan nogle, lige pludselig måske snakker lidt om penge eller flasker, og så er man slet, det er også fedt, og sådan, selvom jeg slet ikke selv lever den livsstil, men det er lige meget. Men så det, der har været rigtig mange spændende ting, som har haft en effekt på min lyd, men mest af alt, også de sidste par år, har det faktisk været en rapper fra USA, der hedder Felly, som han helt klart er min yndlingsrapper, fordi at hans lyd er noget, jeg sådan prøver at ikke efterligne, men jeg bliver rigtig inspireret af den. Og sådan, hvis jeg skal vise nogle videoer, er det også helt klart ham, jeg har med på nogle af dem, fordi han er sådan en white boy fra Connecticut i USA, og sådan, han er flyttet ud til LA, imens han læser på uni der nu. Og han har bare sådan bygget en hel verden op for sig selv med hans, jeg synes i hvert fald selv, at det er hans egen lyd, og han er sådan, har sådan lidt en wavy lyd på også en moderne måde, men det der er allerfedest ved det, det er, at det handler kun om at sådan have det godt. Sådan, han har rigtig mange ting, sådan hans far er død, og han har en masse ting, der kunne sådan hold him down, men det han fokuserer på, det er at snakke om, hvor godt livet er. Og det er en ting, jeg sådan personligt er blevet allermest inspireret af. Og da jeg udgav det her Cherry Blossom EP, som er på SoundCloud nu, der har jeg taget rigtig meget inspiration af de ting, han siger, og de ting, han også står for. Hvilket er at have en positiv sådan, syn på livet. Og bare på at have det godt sammen med sine venner og med alle dem, du elsker og sådan noget. Ja. Så jeg ved ikke, om du vil fortælle det. Det er interessant, det du siger. Sådan der. Han er jo groet op sådan der, og har ikke rigtig haft noget musik i livet, og jeg vokset op med, hvor begge mine forældre synger, og min far spillede spansk guitar hele sit liv. Og jeg er vokset op sådan der med rigtig, rigtig meget musik. Også sådan med meget bluesmusik og jazzmusik. Og det var også det, jeg lagde mærke til, da du, eller første gang jeg hørte din musik. Og før jeg overhovedet havde mødt dig, så havde jeg også lagt mærke til, at du havde rappet over sådan noget jazz noget. Det synes jeg var så fedt, seriøst. Og jeg var sådan der, det er alt for fedt, det vil jeg gerne være med til på en eller anden måde. Tak, mand. Selv tak. Og så, hvad hedder det, jeg voksede op med den største inspiration for mig, da jeg var lille, det var sådan der Michael Jackson. Det var bare det sejeste i hele verden sådan der. Og jeg ville have hatten på, og jeg havde også den der handske med de der diamanter på, så gik jeg bare rundt, så jeg var rigtig sej. Begyndte til Michael Jackson dans, og han er jo også virkelig bare en af de mest, en af de dygtigste musikere, der nogensinde har levet. Der nogensinde kommer til at leve, tror jeg. Det er han. Virkelig. Han er dygtig. Men det er også det, jeg synes, der er fedt, fordi jeg, altså, også selvom jeg ikke selv har sådan nogensinde spillet et instrument eller selv lavet musik, er jeg virkelig inspireret af jazz. Fordi jeg synes, at det har sådan en helt sådan speciel følelse, når man hører sådan det der neo-soul
gammel jazz fra sådan, hvor du næsten kan se en bar i New York sådan fra 70'erne, hvor du bare sådan ser det der billede af en eller anden sådan vidunderlig stor sort mand, der står og spiller det der saxofon, og man er bare sådan, fuck, hvor er det genialt det her. Sådan, jeg får bare personligt virkelig meget sådan, bare sådan inspiration af at se folk, der virkelig brænder for musik, men har den der smooth lyd. Sådan, jazz er helt klart en stor inspiration, som du siger. Sådan, jeg begyndte også at rappe meget over jazzet beats, og jeg skal også til at lave et album nu, der kun handler om at rappe over jazz beats, fordi det er bare sådan, det er en ting, der giver mig sådan en følelse, når jeg hører et godt jazz beat. Det er sådan, det bedre end noget andet, sådan end det bedste banger beat, eller sådan også de der gamle old school beats, de er også fede, men sådan et jazzet sample beat, eller sådan med live saxofon, sådan, det er det bedste. Det er alt for sindssygt. Jazz er faktisk også alle sammen, vil jeg sige, Soul Surf Society, vi er alle sammen ret store fans af jazz. Og blues for den sags skyld også. Ja, og blues også, helt sikkert. Helt og sikkert. Min sang for eksempel, jeg er den eneste, der ikke rapper i Soul Surf. Og jo, du gør, ja. Du freestyler altså. Ja, ja, jeg freestyler rigtig godt, ja. Men sådan der, rigtigt rapper, så jeg er også den eneste, der ikke rapper. Og jeg synes også, jeg har meget af min sang fra for eksempel jazz, men også fra nyere kunstnere, sådan Frank Ocean og sådan noget, prøver mig og mig og Isak, vi prøver også at lave noget Frank Ocean type shit. Og det, ja. Det er også sindssygt. Men ellers, bare generelt Soul Surf Society, vil jeg også sige, at altså, vi fokuserer også meget på at lave en lyd, og det er altså nok alle kunstnere vil nok sige det, at de prøver at lave en original lyd, men jeg synes faktisk, at det uden at lyde selvglad, men jeg synes faktisk, at vores crew, Soul Surf Society, og det er både Isaac, Alro, mig og Nate, vi laver altså nogle ret anderledes ting, synes jeg, fordi selvom vi også godt kan lide at lave selvfølgelig altså en trap-sang eller sådan noget, det elsker alle jo, det er sjovt, og man vil også gerne have noget til publikummet, når man spiller live, synes jeg faktisk, at alle vores sange har sådan en lidt anderledes lyd, end det du måske vil høre i radioen. Og så mit langsigtige mål, det er også at prøve at ændre folks perception af, hvad en god sang er, og prøve at åbne den op, fordi når jeg nogle gange har set os sådan i studiet, når vi laver en sang sammen, den reaktion, jeg nogle gange ser, hvor glade vi bliver over, at vi har lavet en sang, det er bare den reaktion, jeg også gerne vil se på andre folk. Og sådan ting, når vi er i studiet, sådan der, det er ret interessant, fordi I har sådan der ændret på en måde at se på musik på, min måde at se på musik på. For eksempel, hvis jeg synger et eller andet forkert, så er det tit, at der er nogen af jer, der sådan der, det er perfekt sådan der, det skal være sådan der, man skal kunne høre, høre, at det er autentisk på en eller anden måde. Og det er sådan noget, fans godt kan lide sådan der, små fight, som man kunne egentlig godt lave det, og det er ikke sådan der, det er jo ikke fordi, det lyder dårligt, det er måske bare fordi, man havde lige på den her måde i hovedet, men det her lyder faktisk også sindssygt, og det er også autentisk. Ja, og vi kan også altid godt lide at være flere folk i studiet, når vi indspiller ting, fordi det er bare, det er sådan, det er altid nice at have den der oplevelse, at have de her memories fra at lave en sang sammen med andre. For eksempel, jeg kan huske, at vi lavede Pink Lemonade, den sang på Isaks Pink Lady album. Der var, det var os tre, os alle rapperne, mig, Isaac og Albro, vi var i studiet, da han indspillede det. Og jeg vil aldrig glemme den aften, fordi vi bare stod der og bare hoppede rundt som aber hele aften, fordi vi bare sådan var helt op at køre over den der track. Og det var sådan nogle ting, det gør også, at musik bliver virkelig speciel, og også vores lyd, fordi det er sådan, det, altså, det kan gøre mig mere glad end at tjene penge eller mange andre ting, som gør andre folk glade. Men vi får bare sådan nogle helt specielle memories ud af at lave nogle sange sammen. Så det er også en fed ting, synes jeg, ved vores lyd også, at vi får den der følelse af det. Skal vi se nogle videoer? Nå ja, jo. Jeg har også nogle, og ja, det her det er meget mere sådan vores altså, musikalske inspirationer. Vil du starte med? Eller skal jeg starte? Okay, jeg starter med. Og det her, det er så Jeg kender ikke. Nej, det kender du ikke, men det kommer til. Ja, den er helt sikkert genial. Den er sindssyg. Og vi behøver ikke at spille den, hva'? Så, okay. Så det er en sang. Ja, boom. Den er god. Det her, det er en sang. Den er sindssyg. Ja. Det her, det er en sang med ham der, Felly, som jeg har fortalt om, fra, som bor i Californien, men han er fra USA. Den hedder White. Og hele sangen, det er faktisk bare et jazz loop. Og jeg tror, beatet er lavet af en, der hedder 1-2, som er sådan virkelig dygtig producer. Men beatet har ikke nogen trommer, så det er bare det er sådan lidt klaver slash noget guitar. Jeg er ikke helt sikker på, hvad instrumentet er, men det er sådan bare helt smooth jazz loops. Og så rapper Felly bare sådan omkring sådan en sommer i hans liv, sådan, hvor han snakker om, at han har været i New York og bare sådan oplever nogle forskellige ting. Men han snakker slet ikke om sådan,
at feste, eller han snakker slet ikke om sådan at tage stoffer. Jeg tror faktisk, han nævner et par stoffer, men sådan, det er ikke det, der går ud på i hvert fald. Men det er måske bare en del af hans normale liv, ikke? Men det synes jeg er så fedt, fordi i den her video, og det hænger faktisk også lidt sammen med det der sådan, billedmæssigt, eller vores æstetiske billede. Det, måden han går rundt på i den der video, sådan, det synes jeg er sådan helt hypnotizing, fordi næsten hele videoen er sådan slow motion, ikke? Så han går bare rundt, og man sidder og bare ser den der video, og man er bare sådan, shit, du har det så godt i den her video. Og beatet er ikke noget særligt igen, det er bare sådan, det er uden trummer eller noget, men man bliver bare helt revet med af det her. Og at kunne lave faktisk en sang, hvor der ikke er nogen trummer på, og sådan hvor altså, som jo er meget en stor del af at lave sang, det er også trummerne, ikke? Men uden trummerne, sådan, jeg er stadig helt sådan revet med af den der stemning, når jeg hører den der sang. Så det er en ting, som der er virkelig sådan, eller en sang, der virkelig har inspireret mig meget. Ja, også mig. Genial sang. Ja, behøver jeg finde den frem, hvis jeg ikke ser den? Okay, så skal jeg ned. En sang, jeg har valgt, som har inspireret mig rigtig meget, det er I Know It's Over, som er et cover. Det coveret af Jeff Buckley's version. Det er det smidste, der er lavet normalt. Og jeg synes bare, teksten synes jeg har været med til at forme, hvem jeg er som person. Det der koncept med, at det er lidt at hade, det er lidt at elske, men det er svært bare at være sød mod folk. Og det er det, man ligesom skal stræbe efter at være. Og så Jeff Buckley's stemme. Jeg synes, Jeff Buckley personligt, jeg synes, han er en af de bedste sangere, der nogensinde har eksisteret. Ikke fordi hans stemme er også sindssyg, og han er sådan der, han kan nå op på de vildeste toner. Men samtidig så synes jeg, ja, han har bare sådan der, han har en følelse i sin stemme. Man kan virkelig høre, at han mener det, han synger. Og det tror jeg faktisk er det, vi alle sammen stræber efter. Ja. Virkelig, at folk kan føle, at vi mener det, vi siger. Det kan godt være, at vi har det super sjovt, og det er super sjovt at lave, og vi gør det, fordi vi elsker det, men vi mener også alt det, vi siger. Ja, næsten alt. Næsten. man skal altid lige smide lidt, altså 20% oveni, ikke? Jo, altså for at lige flex lidt, men måske ikke så meget. Åh, jeg smider også. Jamen, det, du ved, det er fordi, der kommer så mange varme tanker. Ja, det er det. Men jeg ved ikke, med hensyn til vores lyd, altså jeg er også meget inspireret af Biggie. Ja, Notorious B.I.G. Ja. Han er også en kæmpe stor inspiration, og jeg har også taget den her video til Warning med. En af mine yndlingssange, han nogensinde har lavet, fordi han sådan i den her video til os, og det, så det handler vel også noget lidt om det visuelle. Men i den her video er det bare sådan, den er fra 1900 et eller andet, da han stadig var i live. Han vågner bare sådan i en seng, og han er jo sådan en stor mand, ikke? Og han ligger bare i den der seng, og så er der bare sådan de der alle mulige damer på ham. Og sådan, det var så genialt, fordi sådan, når man hører det der, før musikvideoer blev populære, sådan at have sådan damer i dine videoer, det er jo alt for populært nu. Det gjorde han allerede dengang, sådan i 90'erne. Og sådan, men han gør det på den mest stillede måde, fordi hele den der sang handler om, sådan, at der er folk, der sådan står udenfor og vil prøve at komme ind og skyde ham-agtigt. Så det er sådan, hvorfor ligger du med damer i din seng, når der er nogen, der prøver at komme og skyde dig? Det giver ingen mening. Men den sang, og også bare teksterne i den sang, har bare inspireret mig sygt meget, fordi han er en af de bedste boom-bap rappers, der nogensinde har været. Og sådan, hvis jeg skulle sige en yndlingsrapper, jeg har, som også altså ikke kun fælge af sådan mere min sådan nu-agtige yndlingsrapper, men Biggie vil altid sådan være ham, som jeg synes er legenden, fordi han bare... Han har inspireret mig since day one. Og der er mange sange, specielt fra det der album Ready to Die. Der er så mange gode sange på det album, hvor jeg bare... Det er sådan et album, hvor du kan høre det hele igennem og ikke skip en sang. Og når du har et album som det, så ved du, at du har lavet noget godt. Jeg kom sådan der hjem. Og, nej, jeg vågnede op sådan der. Og så skulle jeg i skole, og så min far læste i avisen, sådan der Michael Jackson var død. Og så var jeg sådan der lille 9-årig dreng, ikke? Så begyndte jeg bare at græde. Jeg synes, det var det værste i verden. For jeg har aldrig prøvet sådan der, at der var nogen, der var døde før. Det var også det første sådan der... Det er det første gang, det sådan der gik op for mig sådan der... Shit. Sådan der... Noget, der betyder så meget for mig, kan bare dø. Eller ikke. Du ved, hvad jeg mener. En, der kan betyde så meget for mig, kan bare dø. Bare sådan der, ikke? Okay, og så tager vi lige det der med, at du siger, at du ved, livet er meget sådan kort. Livet er skrøbeligt. Life's so fragile. Præcis. Det var lige præcis den link, jeg skulle til at lave. Så linker vi lige til mit Cherry Blossom EP, som jeg har udgivet for en cirka 12 dage siden, hvor altså min personlige yndlingssang... Jeg har hørt det album. Sang. Det er udmærket album. Han er faktisk med på den. Godt. Han er faktisk med på tredje sang. Men i den anden sang, den hedder We Good,
den handler nemlig om, at livet er meget sådan fragile, og at alt kan ske, og så man skal nyde livet, mens man har det. Og det er også bare en inspiration, som både fra Fælli og fra andre artister, og også fra drengene, når vi er sammen. Sådan, jeg tror bare, sådan en ting, der er ret sådan nice at snakke om også, det er, at man skal nyde livet, mens man har det. Og det er en ting, som, altså det er den ting, hvis jeg skulle sige én ting om min musik, så er det det, jeg prøver at komme med. Det er at sige til folk, sådan, at du skal nyde dit liv, mens du har det, fordi du har kun et liv. Ja. Og det er ikke, fordi det skal blive sådan mega deep shit nu, men det er bare sådan, det er bare en ting, jeg rent faktisk synes er mega relevant for folk at høre, fordi man hører meget omkring, at du skal tage Molly in the club, og du skal tage nogle damer med hjem og sådan noget, men det er jo ikke rent faktisk det, livet handler om, hvis man er sådan, skal være helt ærlig. Det handler om, at man har det godt, og at du kan nyde dit liv, og hvad du så laver med dit liv, mens du har det, det er jo lige meget for mig. Men så længe du nyder dit liv og har det godt, sådan, så skal du også bare sætte pris på det, fordi det er... Uff, der er også forskel på de to interviews.